Hold så op. Nej. Au! Stakkels mand. Au! Hvad er så forskellen på en abe og aben klatrer i træerne, og koen træer i klatterne? Hold så op. Det vil jeg trolde hul med ikke, om jeg har lyst til. Au! Tænk, hvis jeg lige trådte dig der. Au! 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 Du må altså meget undskylde. Ja, det må du nok sige. Tænk, hvis jeg lige trådte dig der. Au! Se! Hold så op. Nej! Sig til Elling, at den skal sige til Asger og Luna, at jeg er et bedre sted nu. Nej!